Det er den ældste kæl, vi har, og det er en kulkæl, der er konverteret til træpiller. Og den er 33 år gammel, og vi kan ikke rigtig få nogle stumper til den. Altså virkningsgraden på den er jo rimelig dårlig, den ligger kun på 0,8. Og vi bruger en hel masse mandetimer på det. Det vi stod med, det var, om vi skulle sætte en ny kæl ind i den eksisterende bygning. Men det var mere rentabelt at bygge et nyt værk, end det var ude ved det gamle her. Vi valgte jo en kæde, som er flisfyret fra Verdo Energy. Jamen det er et anlæg til forbrænding af grov skovflis med en fugtighed op til 55%, og det får en virkningsgrad i sidste ende på lige knap 123%. Verdo Energy, kan man sige, har ikke traditionelt beskæftiget sig med den her type totalentrepriser, men i Verdo Energy findes der jo folk både fra industrivarme, for det, der hedder Hollensen Energy, og for det, som hedder Weiss. Og det er alle tre firmaer, som i rigtig mange år har beskæftiget sig netop med det her, altså med at lave totale entrepriser inden for fjernvarmebranchen. Det har været en sparringspartner under hele processen. Også til daglig nu, det går her. Altså, vi har en snak og en rigtig god dialog med dem. Jamen jeg vil sige, billedligt set kan vi være med 360 grader rundt, fordi at vi er med i engineering-delen, vi er med i opførselsdelen, og vi vil også rigtig gerne være med på service-delen. Det er hele anlægs levetid, hvor vi ønsker at være varmeværkets samarbejdspartner i forbindelse med at få en tryg og sikker drift. Vi får en brændstofbesparelse på ca. 1,3 millioner om året. Hvordan har du med det tal? Det har jeg da rigtig godt med, for så kan vi holde varmeprisen på samme niveau, som vi havde, inden vi lavede det nye værk. Så varmeprisen stiger ikke, selvom vi får et nyt værk. Når det hele er klar, og det kører, så er jeg sikker på, at vi står med et rigtig godt slutprodukt, som er gennemtestet. Og jeg er sikker på, at de afleverer ikke noget, som ikke er i orden.